lige kommet på Facebook, og det er så spændende at følge med i, hvad din familie laver. Hashtag First Mover. Du liker alt fra babybilleder til reklamer for tagpap. Og du beriger os dagligt med uskarpe billeder af drosler i haven og snapshots fra fredagen med veninderne. Hashtag Stavgang. Du er fresh som få. Men det er mindre fresh, at du forstyrrer med mobilen i biffen. Så sluk nu den mobil. Bissemor.